Nå, nu skal I bare høre. Det her, det bliver jo backtrading, det er jo altid godt, så det skal vi, men jeg vil lige, det skal vi i gang med. Jeg vil lige reklamere først, fordi efter sommerferien, der starter vi på, vi har sådan et lavet nyt, det vi kalder consistency program, hvor vi om onsdagen, der gennemfører vi halvdelen, der, lige før smyt, så gennemfører vi en halv times undervisning i noget teknisk analyse, og hver anden gang, der backtrader vi så vi får lidt ekstra backtrading ind. Og derudover så har vi i gang med at bage på diverse backtrading-tilbud og alle mulige andre gode ting, som vi kommer ud med nu her efter ferien. Så det bliver fedt. Så der er masser af mulighed for at øve sig, og det var lige ligesom det, der var budskabet. Men i aften, der tænker jeg, at vi skal øve 10 AMA, tror jeg. Og vi skal gøre det på en dansk aktie. Så ude i chatten, giv mig en aktie, vi skal backtrade. Og så hopper jeg over på TradingView. Der imens. Sådan der. Hvad skal vi backtrade? FLS, siger Uffe. Bester, siger Allan. Lad os starte med FLS, så vi kan finde den et eller andet sted herovre. Der. Ja, Uffe, du fandt en fin bæraktie der. Op på en dagsvisning der. Og så lad os gå tilbage til sådan, så starter 23. Heromkring. Okay. Så der kan vi også lidt. Vi kigger på 10 EMA-strategien i dag, og lige så vi får at repetere for alle sammen. 10 EMA-strategien, det er, når det er så effekt, når det første røde lys, og det har vi for eksempel her, lukker over 10 EMA, efter at vi ellers har været under 10 EMA, lukket under 10 EMA. Så det første røde lys, der lukker over 10 EMA, 10 EMA, der kører vi over, sætter vores stop loss under enten det røde lys eller 10 EMA linjen. Og hvis vi går short, så skal vi shorte under det første grønne lys, det vil være det lys, vi har her, og hvis vi går short herunder, og stop loss over 10 ml. Så er det det. Vi starter lige med at kigge lidt på aktien. Den er lige nu er den sådan svær at finde en trend på. Selvom vi laver higher lows, higher highs, så laver vi også en lidt har lidt en bund hernede, en support, som vi basker af på igen og igen heromkring. Så lad os se, hvad det vil. Vores moving averages er over os, i hvert fald de store, hvilket peger på, at vi i hvert fald kommer ud af en eller anden form for bear trend. Eller på vej ud af det. Så lad os se, hvad det bliver til. Vi snakker november 22. Det har været et træls år, og vi står lige op af regnskabet, så vi skal i hvert fald ikke ind lige på den her side. Så vi venter lidt, selvom vi faktisk har den første 10 EMA allerede nu, hvor vi har lukket på nordsiden af 10 EMA. Det er den blå der. Lyseblå. Prøv lige at zoome ind. Okay, så tager vi os her lige et par lys, til vi kommer på den anden side af regnskabet. Jeg tror nok, jeg husker, hvis jeg ikke husker meget galt, så backtrade jeg FLS her til Reboot Camp sidste uge. Kun for i år. Nå, lad os se. Havde vi nu taget 10 EMA-handlen her, så havde vi faktisk kunne lave vores AR. Nu er vi forsigtigt på grund af regnskabet. Nå. Vi er ude af regnskabet, og det er så fint alt sammen. Vi bruger det der tålmodighed og ser, om ikke vi kommer ned og lukker lige ned og lukker under 10 EMA igen, så vi kan blive nulstillet og så tage turen til næste tur. Så det er bare at være tålmodig. Og hvis man kommer ind i den her for alle EMA'erne, rigtigt. Nå, hvis vi kommer ind i en trend her, hvor det bare er mega grønt, altså masser af grønne dagslys her, så kan man gøre det, at man går ind på en timesvisning, og så kommer der ofte noget der. Men nu kører vi altså lige på en dagslys. Alright. Så skal vi lige ned og lukke under. Så ser vi, kan vi komme det. Så er vi i hvert fald ved 10 EMA. Vi lukkede ikke helt under. Vi stak bare lige snuden under, lige en fod under, og så var vi op igen. Fin S-køb ellers her.
Så det her, det, den tæller egentlig ikke som værende nulstillet i forhold til 10. Altså, så lad os holde os til det. Wow. Der var den lukket under. Sådan. Så er vi i forhold til en bearish handel i hvert fald nulstillet. Vi kan jo se, at vi er nok skiftet til bullish trend, higher lows, higher highs, og til den grad, hvor vi har en eller anden form for resistance for tidligere heroppe. Og man kan jo også godt argumentere for, at rent faktisk der, hvor vi er i nu, der har vi herovre fra juni og maj. Lad os se, det er nok derfor, vi ligger her og kører rundt. Det kan føre til, at mange aktierne i USA nu, de ligger i det samme, eller lå i hvert fald, indtil de fik et spark i dag, CPI-nummertallene. Nå, her har vi det første røde lys, der lukker over 10 EMA. Udover det 10 EMA-strategien her, så kan vi også godt se, at vi har lænet os nok op af et eller andet, der ligner et pin-up pattern her. Men nu handler vi den altså som 10 EMA-strategien. Så entry over 10 EMA lyset der, og stop loss under det, der er lavest, enten lyset eller 10 EMA. Så den har vi der, så nu giver den lige lidt at arbejde på. Og hvis I kan høre noget, der snorker, så er det fordi hunden, som så vanligt ligger her ved siden af, og bliver meget træt. Vi går efter, lad os bare sige, 1,4 R i dag. Det er ikke så som sådan antallet af R, der er vigtigt i dag, men det er at kigge på strategien. Bum, vi blev filled, og lad os lige kigge på den fill der, for det var, altså der hvor vi åbner på dagen, det er faktisk der hvor vi bliver filled, og så har den lige været en smut nede, og så er det bare op. Så det er meget fint. Fint fill på den. 1, og så kører vi med, vi kører med S-curve stop loss strategien. Det behøver vi vist ikke, for vi er ude med 1,43 er allerede. Så det er jo fint. Det er en fin måde at starte på. Det den her strategi kan, er, at den kan følge momentum. Okay, så skal vi egentlig bare have den ned, lukke under 10 EMA igen. Og nulstille os, ligesom vi gjorde herover, så tager turen op. Og vi var oppe, vi kan se, det var en rimelig stærk tidligere resistance, vi var oppe ved, der reagerede den fuldstændig som forventet. Høj øvre væge, så man ikke får en S-købe nu. Og det gjorde hun. Hold da fast. Den kom lige ind til 10 med at vente. Men selv de røde lys her nåede, eller selv de her er lys med højere vejr, de nåede jo aldrig at være bærelys. Så det var vildt nok. Der var på. Lad os se, om vi kan få den under. Så venter vi bare. Mæler står her over brokker sig. Det har set meget grønt ud de sidste par dage, og så i dag, og så er det bare rødt ud. Det er sådan her. Fine S-curves, altså det er der, som jeg skal gøre. Nu skal vi bare have den under. Og når den er så mega bullish, som den er, så kan der altså godt gå et stykke tid, fordi at, så kommer afstanden fra aktien og 10 EMA, så den bliver altså lidt lang. Det er sådan her. Til gengæld så kommer der med en retracement, en ny EMA, eller en korrektion, så får 10 EMA mulighed for at komme op. Men prøv at se her. Vi vil jo ikke engang tælle det her for en S-curve. Der skal vi have to røde lys, hvis vi kigger på vores S-curve-strategier sammen heller ikke også. Men det er jo i virkeligheden en S-curve. Så hvis vi går ind på en kortere tidshorisont, så havde vi fået den der. Nu kigger vi på en dagsvisning. Vi er henne i december 2022. Og det har været et trist år, så lige pludselig så bliver det godt. Og så er FL Smidt sådan lidt cyklisk, så den har det faktisk bedst om vinteren, og her om sommeren, der bliver den lidt mere trist. Når man har backtradet den nok, så finder man ud af det. Nå, vi kører altså bare indtil vi kommer syd for, ikke syd for Køge, men syd for 10 EMA her. Vi skal ned og nulstille, så imens så underholder jeg med sang og dans og snak. Kunne man have taget en anden strategi og lavet en masse penge? Ja, det kunne man godt. Men nu er det jo den her strategi, vi kigger på. Så kan man altid gå tilbage, spole tiden tilbage. Det er jo det gode for backtrading og finde en anden strategi, hvor man går ind noget tidligere. Hold nu fast, mand, det var bullish her. Den er over nytår 23. Det er meget fint. Når det har sådan en tur, så ved vi også, at så kommer der, så kommer der, så stejl en tur op, så kommer der altså en tur ned på et tidspunkt også.
Men det her, altså rigtig fint, pinderpatterne kunne man også have taget op, og så kunne man bare køre den op, alt det man havde lyst. Lad os se, om vi er heldige at komme under 10 mm. For stærste i stedet for, der, nu sker der noget. Det ligner lidt alle tech-aktierne i dag, det her lange røde lys her. CPI-tallene kom ud og rystede markedet lidt. Og så var det bare derhen, hvor vi trængte til at få taget noget profit. Sådan der. Så skal vi bare have det første røde lys, der lukker over den grønne. Vi lukkede lige præcis under 10 mA. Så nu skal vi bare have det første røde lys. Hold nu fast. Ja. Jamen det var det lys. Så må vi jo sætte den op på det. Og den bliver nuller, den her trade her, fordi at vi vil jo ind over, og der kan man sige, okay, så vil vi ind her på kroppen af lyset. Men stop loss skal hele vejen ned her under 10 mA, og det vil sige, at vi skal faktisk bevæge os mega meget for at tage vores, hvad var det, 1,4 ved 2 i dag, det var bare et eller andet tilfældigt tal, jeg slømmer ud. Lad os se, hvad der sker nu. Vi bliver lige præcis pinget ind på vejen, men ikke bliver stoppet ud nu også. Vi kan se, at vi kommer ned til 10 mA, lige rammer den. Den er et nyt pinderpattern her. Og nu skal vi snart til afsted. Der afsted. Fuldstændig pinderpattern, samler kræfter, indtil vi lige pludselig skyder vi her. Og så kan vi se en lille smule mere volumen her, den her dag her i 2. februar, og så skyder. Stop loss, Peter, siger Uffe, det er rigtigt. Så det gør vi. Vi har jo kørt med S-curve stop loss, så vi skal have det herop. Der. Yep. 10, hvad hedder det, S-curve stop loss betyder, at når den har lavet en ny S-curve og skulle afsted, så må vi flytte vores stop loss op under sidste S-curve, og det her. Altid en snasum. Okay, vi ser, hvad der sker. Vi får en ny S-curve. Det er jo fint, så kan vi flytte vores stop loss igen lige om lidt. Ja, okay. Ja. Lad os se, om det her det bliver så blevet penge ud. Det var det nok at vinde. Nu mister vi der 0,4. Og mit er umiddelbart slag på tasken. Sådan. Nå, kunne vi have forudset det? Lad os lige prøve at zoome lidt rundt på den her og lige se den. For det første, kæmpe bulltrend. Kæmpe bulltur op. Og så ved vi, så skal vi altså, så skal vi retrace på et tidspunkt. Og vi vil gerne halvvejs ned, og det er jo faktisk hernede til 260 og sådan. Men vi er fuld strategien, og det er jo det, det handler om. Kunne vi have forudset det her? Altså, som vi snakker om, det var en træls handel at sætte den op på det her lys med den her gap op. Men det er sådan der. Og der kan man jo så på dagen vælge, om man vil hovedløst følge strategien og sige, nu fik jeg min røde lys, og så køber jeg, fordi vi har været så bullish, og så skal jeg så sus med, eller også sige, det gap op, det var lige voldsomt nok, den skal nok trække tilbage, og så prøver vi en gang mere. Nå. Ikke desto mindre, så er vi under 10 mA igen. Og vi har faktisk, vi giver den lige på lys, men jeg ser også ske. Får vi grønt lys nu, så kan vi gå short. Det gjorde vi så. Nu er jo så igen spørgsmålet, om vi vil det. Nogle gange, så er de her indbødte hammer i bunden, altså også et bulltegn. Vi er nede ved 50 CMA, så her kan vi sagtens lave en vending. Vi har lige været forbi regnskabet. Selvom jeg er den god med dig. Uffe, han sidder også nede herovre på chatten. Ja, så vi får i hvert fald en eller anden form for bear S-curve her. Ligeså vel som vi har S-curves buy op, så har vi jo selvfølgelig også S-curves buy ned. Det kan godt være, at det var det, det var det her. Sker det endelig? En bear continuation pattern, et bear stairstep, vi får her. Men vi kan i hvert fald se, at vi er i en eller anden form for support zone her. Jeg tager lige ind, så alle kan se.
Nu ligger den bare på toppen af lysene herovre fra januar, ikke? Og det er her, vi interagerer, den ligger og slås. Og må ikke, der er noget for tidligere, der kan vi se, for tidligere, der har vi toppen herovre, så det passer, altså det er det område. Og så kan man sige, er det her på toppen, eller er det nede på bundene, vi skal ligge den? Tja, det er jo ikke kirurgiske linjer, det er områder. Har vi sat volume profile på, så har vi fået lidt mere ud af det. Det gør vi altså i dag. Okay, vi giver den lidt mere at leve af. Det gode ved det her nu er, at alle vores moving averages er ligesom trukket op af i nærheden af os. Vi er stadigvæk bearish. Hvis vi gik short på den her, så havde vi jo så havde vi så været grønne nu, eller plus nu. Det skulle jeg have gjort. Det er 10 med en hammer. Det undrer ikke nogen. Lad os se, om ikke den vender der. Gjorde den ikke. Uffe. Se nu. Men nu begynder vi at lave hammer hernede, og det er jo som sådan egentlig bulltegn. Men vi er noget røde, så derfor havde det været her, om vi satte en hammer, så kunne man godt have handlet på det. Men det hernede, så skal man altså være lidt mere varsom. Jo længere bæretrenden er, jo mere varsom skal du være på at prøve at buy the dip. Så ser vi for her. Det ser ud til, at vi skal længere ned. Eller hvad? Så er vi faktisk lukket på nordsiden af 10 EMA igen. Jeg prøver lige at zoome ind, så alle kan se det her. Det er lidt vildt. Efter så lang en tur ned, hvor vi bare har været på sydsiden af 10 EMA, det er den lyseblå, så vender vi med et high wave candle, altså en doji. Ville jeg have taget den i virkeligheden? Nej. Men det vil jeg heller ikke gøre med den sidste. Så nu gør vi forsøget. Det der er med backtrading, at det er jo også en måde at lære både aktien og strategien på. Og hvis ikke vi med backtrading prøver at være lidt modige og gøre lidt crazy stuff i ny og næ, så lærer vi det aldrig. Så på den her måde, så finder vi ud af, hvor er hjørnerne i vores strategi, hvor er det, den virker, hvor er det, den ikke virker. Og det handler ikke om at lave en helvedes masse R, når vi backtrader. Hver eneste backtrading har sit eget fokus. Nå, lad os se. Nu følger vi bare strategien fuldstændig hovedløst. Vi filled. Og op en lille snas. Bum. En lidt større snas. Og så S kører vi selvfølgelig, fordi vi ligger op ved 10 MA. Nå, undskyld. 100 MA og 50 over os. Nu kan vi se forskellen fra før, hvor vi var mega langt fra alle EMA'erne. Både MA'erne og EMA'erne. Nu ligger vi faktisk oven i dem alle sammen her, efter en god korrektion her. Kom vi ned til 150? Vi kom ned til 150, som jeg sagde før. Hey. Vi blev penge ud, sku, til 1,4. Lige med en væge op, bum, og det var det, vi havde behov for. Det er fint. Vi klager ikke, tager vores penge og griner hele vejen ud af banken. Ja. Okay. Lad os lige zoome ud og få os et overblik over, hvordan ser det hele egentlig ud nu. Jamen, vi havde den her voldsomme bulltur op, som jo startede helt tilbage i oktober, for at nu være sådan helt ærlig. Og det gjorde den praktisk talt alle aktierne på både det danske og amerikanske marked. Startede i slut oktober. Det er det så faktisk i starten af oktober, de fleste andre, de startede herover. Eller de, ja. Så tog de ellers en ordentlig tur op her henover efterår, vinteren. Og så kommer vores februar dyk, som var helt til slutningen af marts. Så lad os se, hvad det bliver til. Ja, vi ligger ved 100 med. Så det her, det lige nu, der ligner det, at det her, det bare var en stor bearish S-curve. Op til 10, 100 med, og så kan vi short den derfra. Her, vi blev lige nulstillet, vi lukkede her med rødlys, så lukkede vi under 10 MA, og nu er vi over 10 MA igen, vi var også over 100 og ligger ved 50. Nu skal vi bare have en rødt lys på nordsiden. Det fik vi ikke lige udenbart. Der var den. Første røde lys. Bum. Og hvorfor er det, at vi tager det første røde lys på nordsiden? Det er simpelthen fordi, at det er en momentumindikator. Altså, vi laver de her S-curves, så det her det er bare en S-curve på en kortere tidshorisont.
Nu sætter vi den altså herop og stopper os ned under 10 mA der. Og 1,4 igen. Der. Den er flyttet derop. Ikke noget. Skal en lidt dybere S-curve. Lukker vi nu under 10 mA, så lukker vi handlen, fordi så er forudsætningen for handlen, den er ligesom faldet igennem. Og det gør vi da. Ja. Inde på jeres, nej, ikke, det kommer ind på jeres dashboard, der kommer der sådan et schema, hvor I kan fylde jeres backtrading data ind. Vi brugte det til backtrading maraton, det er faktisk, eller undskyld, reboot camp, det var faktisk rigtig fint, så kan man styre på alle sine handler. Nå, det var slet ikke det, du skulle snakke om. Endnu en S-curve, det er S-curve nummer 2, en god, fin S-curve også, og vi i mine øjne, der kan vi sagtens komme hernede til lige i nordkanten af 10-100 med at vende. Opad, også. Så selv med 10 MA-strategien, der kan det altså godt betale sig lige at lave de tekniske analyser, lige finde ud af, hvordan ser det ud, sådan overordnet set. Vi lukker under 10 MA, vi nulstiller, det er dejligt. Der er det første grønne lys under, så vi kunne gå short nu, men vi skal handle i trendens retning, og trenden den er bullish. Det var så her omkring, jeg ville mene, at den skulle vende nu, måske faktisk lidt over, men nu ser vi. Det gjorde den ikke nødvendigvis. Jo, skulle lige lidt længere ned. Lad os se. Stadigvæk under. Der, så skal vi bare først røde. Det kom der. Det bliver spændende at se, om vi bliver født på den. Det er næsten en tweezer top her. Tweezer top, det er bæretegn. Og earnings siger, uffe, det var godt, du sagde, så skal vi ikke ind, så venter vi bare. Sidder med hænderne nede i skødet og venter. Det kunne altså være fint. Der var, hold nu kæft. Ja, vi tager dem ikke over earnings, men der har i hvert fald været der er der. Yt, vi tabte heller ikke noget. Så skal vi bare lige ned ad nulstils. Og det kan da godt være, det kommer nu. Der, bum, nulstillet. Igen her, prøv lige at se her, fine S-curves. S-curve op, ned faktisk til toppen af S-curven her. Vi lukker lige under. Yes, op, ny S-curve, perfekt S-curve her. Og ned til toppen af sidste her. Det er her, vi skulle ind, hvis det var en S-curve. Men det er det ikke. Det er en 10 MA, så nu vender vi på første. Røde lys lukker over 10 MA. Og det kom der. Stop loss der. Og det, vi har 10 MA der, vi har lys der, så giver den lige en snas mere. Vi skulle op og have 1,4. Igen, fuldstændig arbitrært tal, jeg har valgt her. Men det kan godt betale sig, når nu man backtrader aktien, så er en af sine, man kan køre på den samme strategi med den samme aktie, der kan man køre en 4-5 forskellige backtradings med forskellige fokus. Et på entry, to på stop loss, tre på profit taker, og den på profit taker, der finder ud af, hvor skal den ligge? Er det 2? Er det 1,5? Er det 1,25? På den givne aktie med den givne strategi. Lige det her givende tidspunkt. Så der kan man godt bruge lidt tid på at backtrade det, men det er tiden godt givet ud. Nå, vi lukkede under 10 MA, og vi faktisk også lukkede under stop loss her, så det betyder jo, at der skal vi i hvert fald ikke ind lige nu. Men vi er stadigvæk der, og vi vil købe den på en S-curve. Ja, det var bare lige en bull trap. Og der kan vi se, super fin S-curve. Altså, skulle vi kunne man kigge på og handle, hvad hedder det, F.L. Schmidt med S-curve-strategien? Ja, det tror jeg nok godt, man kan. Det må vi backtrade næste gang. Så vend tilbage til samme aktie. Vi er rigtig gode til den. 1, 2, 3, hold op, der er mange grønne lys. Nu kommer der en tur ned lige om lidt. Den skal nok herned til. Hvis den gør, som den skal, så gør den ikke, kan jeg se. Der er kraft på. Vi hen i sommeren sidste år, og egentlig, som jeg sagde før, så plejer den med sådan en halvcykler, så bare plejer at være nu, den sælger af, men det er ikke lige det der tilfælde. Sådan der, bum, under 10 MA, vi er nulstillet, vi ligger og laver lidt, det er lige før, det er en dobbelt top her. Et eller andet uskyndt i hvert fald. Så lad os se. Ja.
Vi er godt og grundigt lukket under 10 her, ikke? Havde vi handlet short, så har vi gået short her og stoppet os her. Det var vi så blevet stoppet på. Og her igen, grund til, at jeg ikke går short er, fordi trenden den er altså bullish. Så lad være med at handle mod trenden. Handle med trenden. The trend is your friend. Der, bum. Det første grønne lys, det er fint, men det lukker altså ikke over i 10 mere. Det lukker lige under. Så vi venter bare lidt nu. Det her, det er en stærk resistance, der er her. Er der noget for tidligere, mon, eller er det? Ja, det er der. Der er masser af torpe herude til venstre. Det kan altså godt betale sig lige for at bruge tiden, og så tage ind i aktien og tegne de der store linjer fra tidligere år med den store måneds support resistance. Fin dobbelt top her. Lad os se, om vi skal lidt længere ned. Vi er under 10 EMA nu. Vi skulle lidt længere ned. Virkelig fint. Så er spørgsmålet, om vi skal op og reteste den, så er vi længere ned. Der var retesten. Der skulle jeg have været ind her. Short, 320. Og så var vi jo stoppet ud der. Det gjorde vi. Det var godt. Hvis det kommer vi over. Kommer vi over den her resistance, vi har her. Giver et rødt lys. Vi må falde over. Og det er en lille bitte S-curve, som ikke vil have talt som S-curve, men den er der. Og er stadig igen. 6, 7 grønne lys, 8 grønne lys, så mangler vi lige en rød. Og der, meget kraftige. Og de der er kraftige, nogen der er, de plejer at indikere, vi skal lidt ned. Lad os se. Bum, bum. Den ligger okay. Og 1,4. Der. Og det igen. Resistance-linjen, den var her. Den kom lige over og ned til den igen. De er som magneter, de der linjer. Bum. Igen, vi lukker under 10. Der er ikke nok, gør vi. Ikke nok, gør vi. Det er et stærkt sted. Det kan godt være, at vi får en ugentlig dobbelt top her, hvis vi så skal længere ned. Nu ser vi. Igen, første grønne lys under 10. Jamen, så er vi på short her. Men igen, nu begynder vi der, hvor vi faktisk er i tvivl om, hvad er trenden egentlig på den længere bane, er vi bullish, men lige nu på den lidt kortere bane, der er den mere, næh. Og du er i tvivl om trenden, så vær lidt ekstra varsom. Den til 50 EMA, er også en super support. Og en fin hammer. Det er faktisk en one white soldier, vi så her. Så har vi i hvert fald lukket over. Så skal vi have rødt lys der. Ja, okay. Og så har vi regnskab lige om lidt, så nu klikker vi lige over på den side af regnskabet, så skal vi ind her. Og det her lange røde lys indikerer, at vi nok skal ned. Det blev nok en dobbelt top på en ugentlig visning, og så hvis den her 3-10 linje den ikke holder, så skal vi længere. Ser vi. Der er meget, der peger på, at vi skal længere ned. Og det skulle Og det skulle vi på regnskabsdagen. Så nu skal vi nok lidt ned, før vi skal op igen. Så vi klikker lystigt. Er det her det første grønne lys? Det er det faktisk ikke. Det første grønne lys på syd, der lukker på sydsiden, det er det her. Hvis vi skulle have gået short, så var det heroppe, som også passer fint med vores dobbelt top. Okay. Så det her det er bare en bearish S-curve. Det er retesten af dobbelt toppen. Så det er fuldstændig jævnt for strategien. Og op til 100 MA, som agerer resistance, og derfor så kommer vi ikke ind her. Og så se, om ikke vi vender lige om et øjeblik. Så ikke før ned, men vi lukker over 10 MA, så må vi følge den. Der havde vi i hvert fald retesten. Der havde vi første røde lys. Så prøver vi. Det går jo ikke noget at blive skip på en masse handler. Det taber man ikke noget af det. Det er lidt træls, men man taber jo ikke på det. Ja, fint bliver vores tal egentlig her. Det her. Nå, lad os se på det. Trenden, den er lidt. I field. Og op en lille snas.
kunne vi faktisk godt flytte vores stop-loss allerede. Vi har en lille S-curve her, og så har vi over den. Flytte den herop. Over 10 eller 100 med os. Det bliver spændende, så det bliver straffet for. Hvad mistede vi der? 0,6. Lad os sige det. Det bliver lige nogle runde tal, det her. Det kommer så mega nøje. Kunne vi have forudset det her? Altså, så skulle man sige, så var det ud fra, at det var en dobbelt top på en ugenlig visning. Vi var nede og retestede, det var en noget dybere retest end forventet, og så skal vi længere ned herfra. Ellers, jeg blev lidt bekymret på det her lys der, men vi følger jo bare strategien og går ikke i panik. Det til 100 MA. Vi lukkede under 10 MA. Sådan er så blevet over. Har altså lidt øvre væger her, men der er resistance her. Prøv at se her. Alle de lys, der lukker her. Jeg tegner den lige på, så vi kan se den. Bundene herfra. Toppe, bunde, bunde, toppe, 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 ikke også? Altså selvfølgelig, når vi kommer herop til, så skal den slås for. Nå, men det er faktisk den første røde på nordsiden, så hovedet under armen. Og så sætter vi den her op. Skal man sætte hovedet under armen i virkeligheden? Selvfølgelig skal man ikke det, man skal tage sin due diligence, men nu er vi her for at undersøge strategien og aktien og det hele. Der, 1,42. Er det en god idé at sætte en trade op med så stærk en resistance imellem dig og profit taker? Nej, det er det ikke. Til gengæld så kommer din 100 MA op her, og på et tidspunkt bliver en god support. Lad os se. Vi er inde. Og smaske ud med det helt ære. Og der kan vi jo se. Igen. Resistance-linjen her er stærk. Og vi har en eller anden form for nedadgående trendlinje også. Ja, det var så sjovt lige. Og så lige pludselig, så blev det træls. Igen. En ny dobbelt top. Og vi er på sydsiden af 100 MA. Den her, den skal holde. Og hvis ikke andet, så skal den ned. Retest, og så skal den længere ned. Vi er under 10 vandringer her. Ja, op og reteste nu. Den får vi der. Så er det ellers short time. Og så er den hugget ud, men I kan se igen, hvor stærk resistance-linjen er, og den her trendlinje, jeg tegnede, den følger den stort set og stadigvæk. Ja, og det var så en meget, meget dyb. Altså, vi er jo blevet stoppet ud, hvis vi har taget den her short på dobbelt top, men det var den rigtige vej. Ned til 200 MA. 200 MA er også en fin support, men ikke helt så stærk som 100 faktisk, af en eller anden årsag. Nå, jeg sidder her og helt glemmer at kigge efter 10 MA. Vi havde faktisk det første røde lys over der, men nu har vi jo lukket under både 10 MA, så den er jo den nåede vi aldrig at sætte op. Og igen, nu er trenden bearish, så skal vi altså ikke pinedød tage alle bull handler der kommer. Så vent på, at trenden den vender. Og det er, hvis ikke den her aktie gider, så find en af de andre tusinder af aktier, vi har på listen, som nok gider. Og begynder vi at sælge af. Nu skal vi jo på, at vi er oktober, og det var oktober måned, først i oktober måned, den vendte sidste år. Så jeg kunne godt forestille mig, at vi her i løbet af oktober måned faktisk ser en tur op. Sådan vil det være for, sådan var det for mange andre aktier, især teknologiaktier i USA. Om det er det for FL Schmidt i Danmark, det ved jeg ikke. Nu ser vi. Vi er i hvert fald bearish godt og grundigt under 10 MA. Kommer ned til support for tidligere. Fin hammer. Smadrer lige igennem, som den ikke var. Et stykke smør. Og hvis vi kigger på den, så er det her en enorm dobbelt top, måske på en månedsvisning. Spændende, spændende. Lad os se, hvad det bliver til.
Vi skal, vi er bearish. Og nu har vi jo regnskab lige om lidt, så det venter vi lige på. Klikker vi lige over på den anden side af regnskabet. Så den går lidt. Bum. Fin dobbelt bund hernede. Og uhej, hvor det går på regnskabet. Lad os lige zoome ud et øjeblik. Og en af de ting, jeg lagde mærke til den anden dag med FLSmidth Schmidt, er, at den arbejder i nogle meget store trendlinjer her. Og de er jo ikke sådan helt gode og parallelle, men lad os se, hvordan de holder fremadrettet. Nå, vi er på nordsiden af 10 EMA med grønt lys. Nu skal vi have det første røde. Igen, trenden den er bearish. Så vil man gøre det her i virkeligheden? Man vil nok være lidt varsom. Den har vi faktisk der, ikke også på en retest, er sådan lidt. Det er lidt dodgy at gøre det her, men igen, vi leger med aktien og strategien for at lære begge dele. Og når man så har leget med den længe nok, så kan man gå ud, og så skal man backtrade, som man virkelig vil handle den. Det vi ser her, den her handel vil vi ikke tage af flere årsager. Trenden den er bearish. Vi har 100 250 EMA imellem os og profit taker. 1,4 profit taker, ikke fordi det er enorme beløb. Så lad os se. Nu gør vi det. Nu gør vi det nu engang alligevel. Vi er på den anden side af regnskabet. Vi er inde. Og op en lille bit snas. Det her det er faktisk en S-køb, så vi kan godt flytte vores stop loss allerede. Det er en god idé at gøre. Og her kan vi se næsten en tweezer bund hernede. De lukker og åbner ikke helt samme sted, men næsten. Det er et fint bulltegn. Så lad os se, om vi tager profit på den her, eller om vi bliver hugget ud. Og jeg er helt sikkert, at jeg ikke er en trade, jeg har taget i virkeligheden. Prøv at se, hvordan jeg agerer med 50 EMA her. Og se, at det kommer igennem. Ja, ned til supportlinjen. Forhåbentlig så er det her en ny bund, så det er en ny S-curve, så vi kan finde vores stop loss. Vi skal lige have et lys mere. Der. Følger vi den her op. Reducerer vores tab. Igen, prøv at se, hvordan den interagerer med 50 CMA. Den lukker lige præcis over, man har godt nok slået sig med den. Og igen. Så kom vi over. Puha. Og også her har vi en vandret. Så en ting er, at vi har 50 EMA, vi slås med, men vi har altså også en resistance linje, vi slås med, som nu er support. Ikke? Ja. Så vender den bare fuldstændig tilfældigt ned på supportlinjen. Lad os se, hvad der sker. Ja, så bliver vi nok stoppet. Det gjorde vi lige præcis med en væge. Hvad var det? Det var vel 0,7, vi har tabt. Så har vi 0,1 tilbage af vores ellers fine gevinst for tidligere. Det er altså ikke nok at gøre det. Så har vi også nogle crazy handler. Men det er også for at vise, at det her det ender i noget chop, og man skal bare aldrig være i aktien, når der er dømt chop. Så lige nu, der har den her mega svært ved at være en bullaktie, fordi vi har et godt låg liggende heroppe af 100 og 200 EMA. Og så er der altså nogle kraftige resistance linjer her. Det man kunne gøre, hvis man nu ser, at de bliver ved med at agere med de her linjer, så gå ud på en højere tidshorisont. Nu kan vi gå på en ugenlig her for eksempel og se, den her linje her, er den faktisk også på en ugenlig, eller kan vi lige spidse den til, som den vil det? Det kunne man faktisk godt argumentere, der er den næsten herover ageret i hvert fald med den. Her også næsten, og her har vi et par uger, hvor den stort set også ligger på, faktisk 4 uger eller op. Og så kunne man jo sige, okay, fair nok, så er det altså en ugenlig resistance, den er lige gået den op. Markerer det. Det gør jeg med forskellige farver, tykkelser og lignende, fordi så kan jeg se, hvilke support eller resistance linjer er særlig kraftige i forhold til det her. Nå, det var en sidebemærkning. Vi er bearish, vi er syd for 10 EMA. Vi har faktisk det første grønne lys, så vi kunne sagtens gå short her. Og man kunne også argumentere for, jamen Peter, er det her,
Er det her bare et bear flag? Og skal vi så ned herfra? Kunne man sagtens sige. Kunne man sagtens. Lad os se på det. Nej. Vi er i hvert fald nord for den for 10 mA. Og det her er for os røde lys. Vil jeg tage den her handel i virkeligheden? Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke. Jeg er i virkeligheden, når det kommer stykket, lidt en pivskid. Når det kommer til de her ting. Især ikke, når vi kan se, at der er det her låg over. Nu handler vi strategien fuldstændig hovedløst. Så får vi også forklaret, hvorfor det er sådan. 1,43. Lad os se. Vi er inde. Vi bliver lige præcis pinget ind. Og så skal vi ligge her og slås lidt. Nej, det skulle vi ikke. Vi skulle bare direkte i stop-loss. Noller. Noller. Så det er derfor, man skal være lidt forsigtig med de handler, man tager. Være noget eller noget picky. Det er jeg ikke her, fordi det, her går vi ind, og så lærer vi om aktier, og vi lærer om strategien sammen. Og så kræver det, at man tager stort set alle handler. Så kan man altid gå tilbage og tage en backtrading, hvor man er lidt mere i krisen. For i virkeligheden, så laver vi jo faktisk higher highs og higher lows. Vi er bullish, men vi har bare også et low over, som driller. Vi lukker under 10 MA, også i den grad. Prøv at se ned til support her. Bare der er nogen, der fortæller os om support resistance. Også her, tweezer bottom her, lukker de og åbner samme sted. Det, der kunne have gjort den her helt perfekt, det var, at den her væge skulle ikke have været. Havde den der væge ikke været der, så havde det været en perfekt tweezer bottom, og det er et meget kraftigt bulltegn. Så lad os se, om den holder for øvrigt. Fuldstændig næsten fuldstændig samme sted, hvor der var en næsten med en til før. Ja. Vi er stadig under 10 MA. Lige præcis over. Og så basker vi hovedet mod den her ugenlige resistance. Det undrer ikke nogen, at så får vi sådan et high wave candle, der er sådan et lidt, jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske, lys. Åbner og lukker samme sted, det er ja. Lukker under 10 MA igen. Småkage. Det her, det var bare en bæreskø. Under den her support. Nu kan vi godt gå ned. Nu er vi nede ved den her trendlinje. Og det bliver spændende at se, om den holder. Men det gjorde den. Ikke. Og siden at den er så kraftig under, så tager vi bare og siger, okay, så var det, så lykke med den. Vi er nu nede på support herfra. Lad os se, om vi vender her. Det gjorde vi. Så vi kan også konkludere, at FL Schmidt er altså glad for support og resistance linjen. Og den respekterer den også. Den respekterer den også. Nå, igen en one white soldier her med efter en hammer. Det hjælper ikke en skid, trenden den er bearish. Så vi lukker over 10 MA igen. Med en spøjs hammer her, med en lille bitte hoved, lang væge her, lang håndtag. Med en særlig lægte hammer, vi har her. Og prøv lige at se det her gab op. Lægte hammeren her indikerer helt tydeligt, prøv at se, i løbet af det her løb, vi tager lige og kigger på det her lys. Det her lys, det starter i kurs 268. Så i løbet af dagen, der sælger de hele vejen ned her til kurs 262,6. Og så smadrer de op igen. De når ikke at komme højere, men det er altså et kraftigt bulletegn der. Og så derefter gap op til 100 MA og den her ugenlige support eller resistance med høj volumen. Ja, spændende. Lad os se, hvad det bliver til. Og så har vi så det omvendte tegn her, ikke? Også den her. Den suger til os, suger sig til sig, også til sig med 100 MA og den her ugenlige support her. Hele vejen her og så, ej, vi skal ned igen. Sådan der. Bum. Vi er på nordsiden, af stedet går. Nu vil jeg nok godt ture tage en 10 MA, hvis der kommer ind. Og det gør der lige der. Igen. Vi har en 100 MA over, 200 MA overhovedet på os.
Den er noller den her, for den er langt ned til 100 eller 10 mA. Det er sådan der. Måske ender vi med sidste handel, der er bullish. Nu ser vi, der er succesfuld. Ja, vi lukker så lige præcis under vores stop loss, og så kan vi godt lukke den her. Jesus. Jesus, den er noller at trade den her. Vi er stadigvæk nord for. Vi lukkede lige syd for, og nu er vi så nord for igen. Og heldigvis nord for 100 er med, nord for den ugenlige support. Det her var svaret på det gap op der. Alle dem, der havde købt hernede, gap op. Yay, lad os se, hvor langt vi tager den. Okay, så begynder vi at tage profit. Og så kommer vi ind igen. Nede ved supportlinjen 275. Det er ikke at købe sorterne her. Nå, lad os se, om vi kommer nord for noget af det her skram. Det her, det er den første nord for, eller 10 MA, så stort set samme sted igen. Stop loss bare lige korrigeret lidt. Igen, vi har 200 MA over, så det er en noller. Der. Vi er filled den her gang. Og står vi ud med et ordentligt brag. Fy for pyfen. Fy for den. Ikke for den. Det giver lige præcis modsat det, vi gerne vil. Nå. Hvad gør vi? Jamen, vi laver i virkeligheden higher lows. Og vi laver rent faktisk også higher highs. Vi kommer bare ind i toppen. Og det er sådan, vi følger strategien, når det sådan er. Det er i dag den 14. og vi har regnskab her den 21. Så der er lige en uge, vi skal ikke ind i en handel nu. Så nu venter vi lige til. Det har vi ellers den første røde. Bum, regnskab. Så slipper vi fri alle de her linjer her. Det var fint. Er der så noget signifikant her? Nej, der er en eller anden form for support og resistance linje her. Det er nok ikke ugenlig. Nå, det er ikke den første, der lukker over. Det var den her. Så nu skal vi lige have ned ad nulstillet. Og se, om vi når det, inden vi lukker for i aften. Så ikke sådan ud. Februar, hvor det gik bare gik amok. Det var det ikke også februar, det gik amok i morgen. Og ja, det var dog. Der havde den også knap på. Jeg er temmelig cyklisk. Cyklisk, hvad hedder det? Ja. Nå, vi er i hvert fald bullish. Men vi skal altså lige nulstilles under 10 MA. Det kommer det her. Bum, det kommer vi der. Fin S-curve. Fin S-curve. Kommer den her ned til? Måske. Det kunne også sagtens vende her. 10 MA plejer at være et fint sted. Vi ser lige. Bum. Så vi lukker over den over 10 MA. Første røde lys. Stop loss under 10. Der. Der. Lad os se. Vi er filled. Vi er oppe i en snas. Ja, vi følger stop loss. Det skøben havde vi her. Og bum. 1,4. Så har vi jo kun nede 0,5. Ja. Fine S-curve. Og nu er vi så entydigt en bull trend igen. Dejligt. Altså, perfekt S-curve. Altså, man kan jo sagtens kombinere de to strategier og sige, at nu tager vi en 10 MA på vej op, og så laver vi en perfekt S-curve, så sætter vi nemlig den næste S-curve handle op med en købsordre her, og så venter vi bare, til vi bliver hentet ind. Gør vi altså ikke lige der. Vi venter, til vi bliver nulstillet. Det går sådan tid nu. Og det er jo lige præcis herfor, hvis man er en one-trick pony, og kun kan finde ud af, at han er 10 MA-strategien, og kun med FL Schmidt, så kommer man altså til at sidde og vente lidt i ny og næ. Så det er fint at have nogle flere aktier, men også nogle flere strategier, man kan vækste i imellem. Man skal bare være 100% bevidst om, hvad er det, man bruger, og hvornår.
Bum, lukker under 10 med. Fedt. Og vi har haft en kraftig tur op, så vi kan faktisk snilt komme ned til, at det er lige før, vi skal ned til 33. Lad os se. Ja. Lige nu er vi under 10 i hvert fald. Vi begynder lige vores tal. Lige præcis lukket over. Lad os lige zoome ind og kigge. Ja. Igen. Så vil jeg nok lægge stop over her. Der. Der. Lad os se. Vi er fyldt. Vi kan godt fylde vores stopper til kunne. Ja. Og bom. Nej, så lykkedes det os at komme, hvad hedder det, på den anden side. Og nu er det jo så, at hvad hedder det, vi er på op. Ja. Min hovedregning siger, at vi har plus 0,9. Ja. Jeg har aldrig været god til hovedregning. Det er lige meget. Ja, igen, rigtig fint, jeg skal. Er vi på all-time high? Vi er over all-time high, den brød vi før. Så bliver det så spændende at se, om den her trendlinje, om den holder. Vi var næsten nede ved nulstedet, men så alligevel ikke. Og altså, vi nåede det ikke. Nå. Sådan der. Så har vi lukket under 10. Vi kan se, det ligner lidt noget pinderpallernagtigt her. Så må vi have udspillet sig. Fin hammer med support. Efterfølgende en doji. Det plejer at være fin bulletegn. Det var det. Skal vi bare have en rødt lys? Det var der. Men vi har altså også en resistance linje her, kan vi se. Som godt kan ligge som en låg. Lægger vi vores profit taker heroppe ved trendlinjen. Og vi skyder igennem. Det hedder det, stop loss. Så blev klokken 21. Vi lukkede vores FL Schmidt backtrading med plus 0,9 R. Det var der flere af os, der ikke rigtig troede på for ganske få minutter siden, da det så lidt mere rødt ud. Som jeg har sagt i løbet af backtrading her, så er det en super god idé at beslutte sig fra start af, inden man starter, eller når man starter med sit backtrading. Hvad er det, jeg øver i dag? Og i dag, der vil vi se 10 AMA-strategien på FL Schmidt. Uden at være alt for kritisk, så bare tage alle handlerne, der kommer. I hvert fald alle bullhandlerne. Og det er en god idé, at når nu man starter sin backtrading, så faktisk skriv ned, det er det her, vi gør. For ellers så bliver man ofte grebet af en hel masse, og så kunne man også lige, og så en ny strategi og alt muligt andet, og så bliver det sådan ufokuseret ro. Og det gider vi ikke. Så jo mere fokuseret du kan være på din backtrading, jo bedre bliver din backtrading. Sådan her. Godt. Det var det. Ja, tak fordi I var med. Optagelsen her kommer på Slack og ude på YouTube her på et eller andet tidspunkt. Ha' en rigtig god aften.